Jeg står nu nede foran min onkels lejlighed, som har en mannequin-duk udstillet på anden sal. Folk her, de synes, det er meget sjovt at kigge på den, og det synes han også selv der. Men nu vil jeg gerne have lov at vise ham, hvad sjovt egentlig kan være. Ja, så er vi kommet op i min onkels lejlighed, som har mannequin-dukken her stående. Det skal lige siges, at jeg har nøglerne til hans lejlighed. Og Henrik han skal komme hjem her mellem 5 og 10 minutter. Så det jeg vil prøve nu, det er simpelthen at tage mannequin-dukkens tøj på, og så prøve at give ham et chok, for det er nemlig altid ham, der giver os et chok. Det skal lige siges, at kameraet har jeg gemt bag et billede, som kun jeg ved, som han ikke ved. Så det skal blive sjovt at se, hvad chok han vil få ud af. Nu prøver vi at tage mannequin-dukkens tøj stille og roligt af. Hvad er det som også de her dumme her, vi skal have. Så har vi ryg her, vi har gummimasken. Og som I kan se, så er det jo en ren mannequin-duk. Jeg vil lige sætte en i stuen, for det kan godt tage lidt tid at lige skifte tøj. Så det prøver vi lige her. Ja, så har vi fået det meste af det på. Og nu skal vi så have gummimasken på os. Og det skal lige sige, at jeg har ventet en 10 minutters tid og sådan noget nu, så han må snart ind på trapperne. Det må vi da håbe i hvert fald, for det her det er meget, meget varmt. Det kan jeg love jer. Ja, det begynder også at hive noget eller hvad? Jeg kan ikke se det nu, så jeg tror lige her. Vi tager et spejl. Ja. Spejl, det sidder ikke mærke til. Og så vil jeg prøve at stille mig, så jeg ser bare lidt ægte ud nu. Ja, det skal være fint nok. Det kommer jeg tegner på nogen anden på vej op i opgangen, så han ved det lige inden. Hej. Ja. Så er det den sikkert klage og sådan med det. Hvad laver du, mand? Du er da ikke rigtig klog. Prøv lige at sætte op. Prøv lige at sætte op. Prøv lige. Prøv lige at sætte op. Jeg har optaget dig på kamera. Fuck, mand. Prøv lige at sætte op. Det er min onkel. Jeg har ikke til grin.
Du er fuck. Du er fuck. Og det skal mor og far se, hva'? Ja, nej, hvor må lave det, mand. Godt nok. Det siger jeg. Ved du hvad? Sparer helt sygt, du vil det, mand. Hvor en fan har du lavet? Ej, hvor er du smart. Du er kraft.